kører sammen med sin dame og en lille Adam. Det er gonna say, hvis når de gonna komme Så hvis jeg rykker ham foran hende, hvad han gør, eller? Jeg kigger. Han kan ikke huske det eller noget. De skriver så, at vi kommer nu, jeg knæpper dem. Du skal ikke finde stedet. Nej, jeg har lavet sådan en GPS. Hvor er I? Oh, I wish there was more time in the day. I ain't worrying about none of these Uncle Toms, man. What the fuck is going on? Damn, Lo. You that car make mama feel sexy. Well, no. Are you high yet? Don't ask, don't tell. Bare hoppe ind på noget CS. Stupid young hustlers. Og det er derfor, han ikke får cut. Nej, han skulle nu med madvandler. They finna pay it all back. Han er stadig cut. That young ass is a lesson. Som op. Nye regler, skudsikre hjelme, brun skudsikre hjelme under. Skudsikre er forbudt, hvis spiller bliver beskidt brun hjelme, det betyder simpelthen på grund af overtrædelse, det bestraffer ikke derefter. De spiller der allerede i gang med sin ende, hvor de bruger skudsikre hjelme, for de er lov til at afslutte scenariet. Hjelme på, de skal dog fjerne den snart sejrende slut formålet med den regel efter lys. Og vi var en rig blandt sikre, ingen for for det var de kommer til at løbe efter. Hvad siger? Hvad siger du? Den må ikke bruge skudsikre hjelme mere. Måtte man Fordi gerne du, nej, ja, du kan nu blive skudt, ikke? Du dør ikke direkte. Hvis du headshot, dør du ikke engang. så nu må man ikke mere. Ja, nu må du mere. Du æder et headshot. That's movie shit. Den er hero zone, den er så tør, det er helt Hmm. I like the fucking wheels, that's it. I wanted to work at the Emissary Hotel. Oh, pues sí. Damn, that I'm How you doing? Cobarde! It's not safe for you here. Sometimes I see flashbacks of dead bodies. Holy cow. Ugh. Hey, pretty Ruka. Wanna sit on my face or what? Serio, Holmes? Hey, dog. Kali akaiso. Jeg tænker ikke kun på kontakten, jeg tænker bare på at skyde af ¿Qué ham. onda? What's up? Ja, der er ikke så meget. Fuck. Stop looking at me, Bumbo. Mañana. And I'm happy. I'll fucking strain your problems out. Your ass. You're gonna end up in a fucking barrel. ¿Qué me si lere? I'm gonna fuck you up. Åh, det Åh, Chimala. Hvad? De der Vargos trækker på mig, mand. Hvad sagde de? Du Jeg ikke er død. bandet? Nej, ikke dem der. Jeg er død, mand. De der NPC'er, bror.
Tag klip, bare tag klip, og så gå på support.